Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal starte de her videoer mere, fordi at jeg synes, jeg laver dem så tit. Jeg er simpelthen løbet tør for måder at starte den her slags videoer på, fordi at det der skete, som nok mange af jer ved, måske mange af jer ikke ved, at jeg ramte 500 subscribers. Og jeg fatter det ikke, fordi at, altså, det, jeg ved, jeg siger det her hver gang, også, men jeg fatter det ikke. I don't understand, altså. Mange tak for 500 subscribers. Og så spørger jeg nok, Oste, hvad har du tænkt dig at gøre? Du har fået 500 subscribers. Og så siger jeg bare, jeg er til med at gå på mail søndag kl. 18. Så ja, søgeordet, det er Ostegameren. Og så håber jeg, at jeg kan møde jer derinde.